Tobias Friis, første kamp fra start, men også første, altså sådan næsten fulde kamp i det her efterår her. Beskriv lige, hvordan det var sådan at være tilbage igen, kan man sige. Ja, men det er en dejlig, dejlig følelse. Jeg er glad for at være tilbage på holdet igen. Jeg synes, jeg har gjort, hvad jeg kan til træning, for at gøre mig fortjent til den her startplads, og det er bare frugt i dag. Og så er det jo altså 1-1 mod Nykøbing. Vil du have solgt kampen for det inden? Ja, det er svært, men som kampen udvikler sig i hvert fald, vi kommer bagud efter 5-6 minutter, så synes jeg, at vi kan være tilfreds med 1-1 mod en direkte konkurrent her i top 6, om at komme i top 6. Og så går der altså et stykke tid, inden I kommer i gang. De kommer foran efter 5 minutter. Det tager et stykke tid at finde lidt på plads derinde, er det korrekt? Det er korrekt. Det er klart, det er en svær start, når de får scoret på et indlæg efter de der 6 minutter. Jeg synes egentlig bare, at vi prøver at få nogle pasninger sat sammen i holdet og få lidt ro på, og så synes jeg egentlig, at vi kommer mere og mere i kampen, mere ind i kampen. Og i anden halvleg synes jeg, at vi spiller en rigtig fin kamp og sætter hinanden op til gode situationer. Og hvad tænker du så om, at I har den sidste kamp, det er så mod FC Roskilde, så er det jo slut for 2023? Ja. Jeg synes, Roskilde bliver en fed modstander at møde. Det er et godt hold i år, og de ligger med i helt op, hvor det er sjovt. Så det bliver en fed kamp på hjemmebane på Sparkassen Thy Arena.